Nej, jeg vil ikke have en gun. Stop så med det gun der værk der. Det er en lov til værk der. Gunværk der, hvad det end du kalder det. Stop så. Stop i lovens navn. Nej. Nej. Jeg siger til dig, jeg gør alt for hurtigt, til du kan dræbe mig. Alt for hurtigt, jeg har lige kørt over 2 meter. På 0 sekunder. Kom så, spænd. Ej. Skal du have det fede pik? Ej, Benne. Skal du have det fede pik, Den glemmer vi aldrig, vi to, Ralle. Hvad? Vi var 2 mennesker, som en spand i en spand. En spand i en spand, som der kunne køre som en spand. Men jeg glemmer det aldrig den dag. Du blev født, jeg blev født. Og sammen blev vi født som tvillinger. Hvad? Det var mega dumt. Se, hvad fanden laver I kællinger? Stop så. Stop filmen, Ralle. Nej. Jo, der kan snart ikke være plads til mere derinde. Jo, der kan. Det kun bare i 1 minut. Holy fuck, det er lidt. Stop så. Væk med jer fede pikker. Pikker. Væk med jer pikker. Jeg er lige ved at dø i min... Jeg har en varevogn, som jeg faktisk skal ordne her. Væk. Væk. I siger væk, piksvin, eller I bliver kørt over. Nej. Nej, jeg vil ikke danse. Din lille fede piksvin. Hvad fanden med lagt det gjorde? Du må gerne stoppe nu, Ralle. Nej. Ja. Nej, den kun bare i 2 minutter. 2 minutter, det er også lang tid. Bullstykker.